Jeg hedder Nikolaj, arbejder for Ørbæk Køleteknik. Til daglig servicerer og reparerer vi køleanlæg. Derfor er det vigtigt, at vi har en bil, der er velindrettet og funktionsdygtig. Derfor har vi valgt en løsning fra Dansk Varebilinventar. Vi har valgt en bil med 2 sidedøre. Så har vi altid let adgang til værktøjskassen, de mest gængse reservedele, ligesom vi har kølemiddel og glykol lige ved hånden. De er placeret i bunden, så vi ikke skal ind over andre ting i bilen, og det derved skåner ryggen. Stigen er der lavet rum til foran, så vi slipper for at spænde den fast. Den står fast, når døren er lukket. Den kan vi også tage fra den anden side. Også fra denne side kan vi tage stigen ud, så er der altid easy access. Har vi brug for en mindre og lettere stige, er der en hernede. Dansk Varebilinventar så, at der var plads til en skuffe, hvorfor de lavede den. Så har vi igen sortiment rack herovre til reservedele. Der er plads på gulvet til de ting, vi nu engang måtte have med. Også bagtil er der masser af gulvplads, så vi har plads til kompressor og pumper, hvad vi ellers skal have med. Vi har valgt at lægge gasflasker ned, så slipper vi for, at de står op, og de skal spændes fast. Ligeledes er der lavet beslag, så vi har let adgang til værktøj. I den anden side står svejsværket. Det er heller ikke spændt fast. Det er spændt fast automatisk, i det vi lukker dørene. Der er kasser til reservedele. Og igen en dejlig oplyst kabine, når vi har udkald om aftenen.